Det er beundringsværdigt, at I gerne vil påspille fodbold hele tiden. I er så gode til at spille den bagud og til at lægge bolden af og spille den ud og spille det fine spil. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig nogle gange, fordi de står så offensivt, de er, der er simpelthen så meget plads nede bagved, at vi giver dem en på goddagen op over. Det har vi gjort her til sidst, og vi har en kæmpe chance til Natasha, og vi får et mål ved Arlet. Det skal vi bare blive ved med. Vi kan løbe frem. Både Arlet og Natasha kan løbe frem til hver en tid, og Marie herude.